Velkommen til den her lille instruktionsvideo om Disney Princess Walkie-Talkie'en fra Motorola. Til at starte med skal du lige have sat batterier i din walkie-talkie. Du kan åbne bagklappen f.eks. ved hjælp af en lille skruetrækker. Og der skal sidde 4 styks AAA-batterier i, som det her. Når du har sat batterierne i, så sætter du bare bagklappen på igen. Så er din walkie-talkie klar til at blive tændt. Det gør du her på den midterste knap. Og der kommer en lille lyd for at indikere, at den er tændt. Der sidder lidt plastik på displayet, du lige skal have af. For at tale i din walkie-talkie, så trykker du bare på talk-knappen her. Der kommer et lille symbol, der viser, at du kan tale. Og når du slipper knappen igen, kommer der en lille Roger-tone. Du kan skrue op for lyden på plus og ned på minus. Hvis du lige skal have personens opmærksomhed i den anden ende, før du begynder at tale, så kan du trykke på kaldetonen hernede. Den lille node, som så udsender en lyd. Hvis vi lige tænder den anden herover, så kan du høre, at når vi trykker på den her, så lyder lyden i begge enhederne. For at sikre dig, at kanalen er ledig, før du bruger den, så kan du trykke på den lille knap med øret her. Og når du hører en skratten lyd som den her, så er kanalen ledig. Du kan også låse dit display ved at holde stjerneknappen i midten herinde. Så kommer der et lille symbol heroppe med en hængelås, der viser, at displayet er låst. Og du kan låse op igen ved at holde knappen ind igen. Vi skal nu gennemgå de 5 funktioner, som du kan indstille. Når du trykker på stjerneknappen her, så går du mellem de forskellige indstillinger. Så vi trykker en gang, og så kan vi skifte på plus og minus mellem de forskellige Roger-toner. Der er altså 5 at vælge imellem. Hvis du lader den stå lidt, så går den tilbage på display. Hvis du trykker 2 gange på indstillingsknappen, så kommer du til kanal. 1, 2. Og her igen på plus og minus kan du altså skifte mellem de forskellige kanaler. Vi sætter den her på kanal 2. Og igen, hvis du lader den stå lidt, så hopper den tilbage på displayet af sig selv. Hvis du trykker 3 gange, så kommer du over til at kunne skifte kode. Hvis der er for meget støj på kanalen, så kan du prøve at skifte koden og se, om det hjælper. Hvis du trykker 4 gange, så kan du slå Roger-tonen fra eller til. Og hvis du trykker en 5. gang på indstillingsknappen, så kommer du til at kunne slå tastaturlydene fra eller til. Husk at sætte batterier i og tænd begge dine enheder. Og så er walkie-talkien klar til brug. God fornøjelse.